Jeg blev vildt forelsket i en fyr, som også var på Pantomimeteatret. Den historie er, at han stod og ventede ved sceneindgangen, og da jeg kom, så spurgte han mig, undskyld, vil du sige mig, hvor finder jeg balletmesteren? Og sagde, jo, men jeg skal jeg vise dig, du skal bare op ad trappen, og så det derinde på kontoret. Og det var så starten på et venskab, som varede hele sommeren og udviklede sig mere og mere. Og efterhånden så opdagede vi jo, at vi var vildt forelskede hinanden. Så sluttede det selvfølgelig med et kæmpe brag, da hans forældre rejste på ferie, og jeg boede hjemme hos ham. Og så var den uskyld fløjet. Men det underlige er, at den der første forelskelse kommer man jo aldrig over.